Mit navn er Søren Helsø, og jeg er formand for SATS i Aarhus og arrangør af årets katastrofekursus. Kurset giver medicinstuderende fra hele landet en unik mulighed for at træne færdigheder i behandling af akut dårlige patienter ude i et miljø, som er langt væk fra hospitalets trygge rammer. Det kan være patienter, der er kommet til skade i forbindelse med en togulykke, eller er blevet skudt, eller er blevet kolde efter at have ligget i vandet i lang tid. På kurset er der 3 scenarier, som vi vil vise, hvad er her. Første øvelse på SATS katastrofekursus, det var en stor simulation af en færge, der var kæntret oppe i Aarhus Bugt, hvor der var en hel masse patienter, ca. 40, der var kommet ud i vandet. De var i 3 redningsflader, og der var en del patienter i vandet. Så havde vi et samarbejde med Trygfonden Kystredning om at håndtere disse patienter. Under øvelsen så var livredderne ansvarlige for redningen til vands, hvorefter de så overleverede på stranden patienterne til kursusdeltagerne. Kursusdeltagerne var derefter inddelt i nogle grupper, hvor de så tog sig af patienterne og overflyttede dem til et behandlertelt, hvor de så triagerede dem og fik dem afsted til hospitalet i rigtig rækkefølge. Anden øvelse på SATS katastrofekursus, det var ude på sygeplejeskolen her i Aarhus, hvor vi havde simuleret et stort skoleskyderi. Inde i bygningen der var 40 tilskadekomne, som blandt andet var blevet skudt. De 70 studerende skulle tage sig af de tilskadekomne. Udover det skulle de også sørge for egen sikkerhed, fordi skadestedet var blevet erklæret usikkert. Sidste øvelse var ude på godsbanen her i Aarhus, hvor vi har lånt et IC4-tog af DSB. Scenariet lød på, at toget var kørt af skinnerne og påkørt 2 personbiler. Patienterne lå inde i toget og lå uden for toget og var i bilerne. Kursisterne skulle så tage sig af patienterne, hvilket var ret svært, fordi der var trange kår, f.eks. inde i toget. Vi havde mange skadesmekanismer her. Der var generelt høje energitraumer, så f.eks. brud og indre blødninger og generelt hårde kvæstelser.